I was riding shotgun with my hair undone in the front seat of his. Hej alle sammen. Jeg vil gerne lave et Colors of the Rainbow tag. Jeg blev tagget af Anne-Marie. Ja, hendes kanal vil jeg linke her nedenunder. Men ja, før at hun ligesom lavede det her tag, så vidste jeg faktisk ikke engang, hvad det var for noget. Så ja, det er et tag, hvor man har en masse farver, og så skal man finde en ting til hver farve. Og jeg har ikke lavet videoer i rigtig lang tid, som I nok også ved. Ja, undskyld, jeg står ud til mit vindue, så hvis folk det er sådan lidt pinligt, hvis folk glor på mig. Ja, og jeg har ikke filmet i rigtig lang tid, og det kan jeg godt fortælle hvorfor, men ikke i den her video. Så hvis I gerne vil have det, så skal I lige skrive det her under i kommentaren. Men ja, lad os bare begynde. Til gul, den var rigtig svær at finde, og jeg gad ikke vælge nogen neglelak. Jeg synes, det var lidt kedeligt, og det var sådan lidt kedeligt bare at vælge en tus eller en blyant. Jeg valgte den her, og jeg synes simpelthen bare, at alle de vælger den i deres Colors of the Rainbow tag her for tiden. Der er gul her. Ja, det er den her Swatchcough Got to Be Smoothing Cheek Smoothing Lotion. Og i starten der troede jeg faktisk, at det var en varmebeskyttende, men det er det ikke. Det er bare sådan en, der får dit hår til at blive blødt. Og den, der er ikke så meget tilbage af den. Jeg har brugt den ret meget. Ja, den kan jeg godt lide. Så det er gul. Til rød, der vidste jeg ikke helt, hvad jeg skulle vælge, fordi jeg synes, at det var lidt svært, når man ikke skulle tage neglelak. Jeg havde så en neglelak fjerner fra Sephora, men den var mere som koralfarvet. Så jeg tog sådan en bandana, fordi jeg elsker bandana for tiden. Det er bare, den bruger jeg sådan ret meget. Så dem kan jeg i hvert fald helt vildt godt lide. Så tog jeg bare et rødt og det er fra Glitter, og det kostede 40 kroner. Så er der orange, og der har jeg taget Wake Me Up Concealer. Og det er den, jeg bruger hver dag. Det er også den, jeg har under øjnene her. Men ja, den har et orange låg. Så ja. Den er fra Rimmel, og jeg tror, den koster 70 kroner. Eller 65. Det er i hvert fald der omkring. Og det er en rigtig god concealer sådan til under øjnene, men jeg synes ikke, den er sådan helt vildt god til at dække med. Men den er fin. Ja, pink. Der har jeg taget min granatæble bodycreme fra Matas. Den har pink låg og pink her og pink her. Det er virkelig verdens bedste creme. Den dufter virkelig godt. Ja, jeg købte den i Feels, der var med min veninde der. For 30 kroner, den var på tilbud. Men normalt koster den vist 50, men der er tit tilbud på alt det der. Ved grøn, der var det rigtig, rigtig svært at finde noget. Men så tog jeg den her, og den faldt på gulvet, så derfor den er sådan lidt rystet-agtig. Der er meget skum her. Okay, der er meget skum. Men jeg tænkte, at det var sådan lidt kedeligt bare at vise den her alt i en ansigtsrens fra Matas uden parfume og normal hud. Den er faktisk rigtig god, og den dufter også fint nok. Men jeg synes, det var lidt kedeligt, så jeg tog sådan en neglelak fra Essence. Og den havde 138 lol. Og I kender mig, jeg elsker at åbne tingene, når jeg viser jer det. Den har sådan en rigtig dejlig, lækker børste. Så ja, og den er bare sådan mega fed farve, grøn og meget sådan neon, så den kan jeg rigtig godt lide. Ja, jeg har taget min Sephora Blueberry Cream Body Wash. Den dufter rigtig godt. Og den kostede 25 kroner fra Sephora. Og det synes jeg bare overhovedet ikke er dyrt. Og den er rigtig god, og den får faktisk også en til at se brunere ud, når man har den på. Jeg ved ikke, om der er sådan noget tan i. Men den er mega god. Den kan jeg rigtig godt lide. Nude, der har jeg Villa
Flex hårspray fra Villa. Og den sprøjter sådan helt fint. Den har noget lidt stram og pres på, men der er så heller ikke noget låg til, så hvis den ligger i en taske, så hvis der lige presser et eller andet på, så kan den jo komme til at sprøjte, men det gør den ikke, fordi den er sådan lidt stram. Så jeg skal sådan have 2 hænder på, for at kunne sprøjte håret. Jeg tog den i nummer 3 styrke, fordi jeg vidste, at den var helt vildt holdbar, og nummer 4, det blev bare for meget, og jeg synes også, den her, den er lidt for meget, den gør håret helt stift, den holder i hvert fald rigtig godt på det. Jeg vil gerne have haft 1'eren nu, eller 2'eren. Så ja, det er sådan, den er meget sådan nude her. Så er der sølv, og jeg overvejede at tage min MacBook, den står derhenne. Men det var ikke så sjovt, tænkte jeg. Så jeg tog min glitter mascara. Ja, den har sådan, ja, den, hvis man nu skal til fest, så ser det ret cool ud lige at putte lidt glimmer på øjenvipperne. Jeg er ikke sikker på, hvor godt den virker. Jeg har aldrig rigtig brugt den. Jeg skal lige prøve. Nej, okay. Den virker ikke så godt. Men den er sølv. Så er der guld. Og guld, jeg har taget Nilens jordbørster. Jeg har 2 af de der fra guldlinjen. Den første, det er Nilens jord eyeshadow 25. Og det er den lille, og den koster 45 kroner. Den har en brun børste, men den er virkelig god, synes jeg. Så er der Nilens jord 830 børste, og det er en eyeliner børste. Altså, jeg ved ikke, om I kan se det og høre det, men den er helt hård. Jeg ved ikke, hvad der sker for den. Jeg har engang fået den af min mor, fordi hun ikke brugte den. Men det gør jo helt ondt, altså. Den er god, den er dårlig. Så er der sort. Sort, der har taget e.l.f. Makeup Mist Set. Ja, der er, det står på engelsk, så 2 sekunder. Aloe, det må være sådan noget aloe vera, det ved jeg ikke. Green tea, grøn te, cucumber, agurk, og vitamin A, C og E. Og der er 60 ml i, og det er egentlig bare ligesom den der makeup, den der, hvad den hedder, Fix Plus fra MAC, som du sådan sprøjter på din makeup bag. Jeg bruger den ikke så meget, fordi jeg synes, det er mega træls for sådan noget i hovedet, og jeg kan egentlig ikke se nogen forskel. Men den er sort. Hvid, og der har jeg min all over cover stick fra e.l.f. Og den bruger jeg både til nogle gange at dække sådan urenheder, men også primer. Den er helt vildt god til. Jeg troede først, da jeg købte den, at den kunne sådan skubbes op, fordi at den er sådan lidt skubbe op-agtig. Men det er sådan en, hvor du bare stikker fingeren ned. Og så er den sådan farven. Den er lidt for lys til mig, men det gør ikke noget, når det er en primer, jeg bruger den til. Så det er bare sådan en her, og den er rigtig sådan, altså, den kan jeg rigtig godt lide. Og den lufter af citron, den er i farven light beige. Så, ja. Den sidste farve, der er, det er flerfarvet, og der har jeg valgt en Sephora palette. Ja, jeg ved ikke, om I kan se, der står Sephora der. Men den har mange farver. Den er lidt træls at åbne. Sådan her. I kan lige se. Ja. Den kender I fra min giveaway. Så ja. Det er sådan den koster 198, men normalprisen er 330. Så ja. Det her, det var Colors of the Rainbow tag. Ja, jeg tagger egentlig bare alle. Fordi at jeg kender ikke sådan nogle store blogger, men ja, så tagger jeg alle, og så skriver jeg dem, jeg sådan tagger nede under i beskrivelsesboksen. Men ja, jeg håber, I kunne lide det her tag, og så skriver jeg, at jeg skal lave flere tags, fordi det er faktisk sjovt at lave tags, synes jeg. Og så skriv også lige, om I synes, at jeg skulle lave den der video med, om hvorfor jeg
ikke har lavet video i lang tid, og lige fortælle jer sådan, hvordan jeg har det, og sådan, ja, hej hej!